Min næste gæst her i studiet, han sidder klar lige her, det er 33-årig debutforfatter Steven Madvig. Steven, han har lige udgivet denne her bog, 440 provokerende bemærkninger. Og velkommen til, Steven. Vi bruger den forkerte hånd i aften. Af gode grunde. Den brækker det godt. Den er brækket, ja. Allerførst, så kunne jeg godt tænke mig lige at høre, hvorfor den her bog, 440 provokerende bemærkninger. Det er nok om, at jeg gør. Er de sådan noget helt lille, jeg gør? Der er til, hvad folk har sagt, ikke? Kæft, du provokerende, ikke? Okay. Kæft, du leder, ikke? Ja. Hvorfor er du fra, ikke? Hvorfor hvad? Hvorfor er du fra, ikke? Hvor får du det fra? Det har i hvert fald nu resulteret i bogen her, 440 provokerende bemærkninger. Ja. Og jeg ved ikke, om vi skulle kaste os direkte ud i at få et par eksempler på, hvad det er, den her bog indeholder. Kunne du lukke lidt op for det? Det kan du godt prøve at gøre. Det får du så læst, ikke? At den er bog, ikke? Ja. Den er delt op i kapitler, ikke? Ja. Alle mulige former for kapitler, ikke? Mm. Så kan du for eksempel Du får selv finde på kapitlet, hvad der her i byen, ikke? Jo. Med forskellige former for provokationer til i byen, ikke? Jo. Og der faktisk, det er så nummer 235, ikke? Mhm. Jeg skal prøve at høre, hvad du... Går du hen til en, ikke? Ja. Står og drikker en øl, ikke? Jo. Kæft, du står og sutter den øl, ikke? Ammer du stadig, ikke? Hold kæft, du står og sutter den øl. Ammer du stadig? Ja. Du kan også gå i. Du kan også tage. I køen, ikke? Jo, i køen. I køen, ikke? Så lad os provokere fandme nede i køen. Det er sådan, det er køen, ikke? Ja. Hvad? Hvor er du så stoppet? Hvad? Tag ikke så... Hvad? Tror du, du skal stoppe af med den der chips, ikke? Tror du ikke, du skal slappe af med? Det er chips og chokolade, der, ikke? Eller det er chips og chokolade, der, ikke? Det er fede svin, kæft, mand. Du er fede, mand. Du er flaske fede. Det er fede kælling. Og så fik man hende provokeret også. Så er der et andet kapitel også. Ja. Det er nummer 440. 440. Den sidste. Skide op. Ja, bare tag den. Der kan du gå ned til stranden. Kommer ned på stranden. Så ser du, at der ligger på stranden. Så ser du, en damle mand, der ligger på stranden og tager solbad. Ja. Hvad? Er det hvalsæson, eller hvad? Kæft, der ligger en hval på stranden. Er det hvalsæson? Ja. Tror, der ligger en hval på stranden? Ja. Fordi konen er... Lige præcis. ...tyk og fed. Så fik vi et par eksempler fra din bog. Jeg kunne godt tænke mig her til sidst lige at lave en lille dyst med dig. Hvis du er frisk på det. Sådan en mester i provokerende bemærkninger skulle vel have lidt ved at battle mig i provokerende bemærkninger. Provokerende bemærkninger. Vil du ikke sige det? Ja. Hvad siger du til det? Skal vi lave en lille dyst? Lige præcis. Hvor du skyder noget i hovedet på mig, jeg fyrer noget i hovedet tilbage på dig, og den, som først begynder at tude, eller går ud, eller bliver provokeret, har tabt. Ja. Så prøver vi det. Er du klar? Er du klar? Så fyrer du noget i hovedet på mig, ikke? Ja. Så bare skyd på mig, ja, ja, med et eller andet helt vildt provokerende. Ja, ja, ja. Kom så. Hvad? Kom så. Du har... Kom nu. Tag en fra bogen. Tag det der. Ja. Hvad er det? Kom så. Hvad er det, det kom... Hvad? Er det kommet med på morgenen, eller hvad? Rimelig vildt. Det var din. Så er det mig. Hvad fanden sker der med babyansigtet og sømandsbukserne? Hvad sker der? Ej, okay, jeg kunne godt have fundet på en, der var bedre. Det leder du af! Ej. Ej, for helvede. Undskyld, Steven.